Ja. Yes. Velkommen til en forklaring om, hvad radioaktivitet er, og hvad radioaktiv henfald er. Vi kommer til at tale om de forskellige henfaldstyper, med at starte med alfa-henfald. Så alfa-henfald, eller alfa-stråling, betegnes med det her tegn, for det første, og udstråler, eller sender ud et heliumatom. Hvis nu at for eksempel et eksempel på alfastråling vil jeg også komme ind på senere. En lille huske på det er, at hvis nu du har et kernekort, skal jeg bare lige sige, nu er det et meget lille kernekort, men hvis du har din brik her, for eksempel radium, som vi kommer til at tale om senere, så kommer det til at gå ned 2 og 2 til venstre på et kernekort. Jeg forstår det godt, men i hvert fald, det her det er det, der kommer til at ske her, er, at den kommer til at, for eksempel radium, som er alfa stråle, alfa radioaktiv, kommer den til at udskille et heliumatom, og som vi også kommer til at tale om senere, fordi på grund af tidsting. Men før det går vi lige hen til beta. Beta-stråling, eller beta-henfald, er betegnet af beta plus og beta minus, som kommer til at være med beta plus med en positron, som den udskiller. Den udskiller en positron, 0, 1, plus den udskiller en neutrino. Og så har vi beta minus, som udskiller en elektron, eller udskiller den fjerner rent faktisk elektron i atomkernen, eller rundt omkring, og en antineutrino. Der er så et leptontal her, som man kunne tale om, men desværre så skal vi lige komme igennem det her. Så hvis du også giver et godt eksempel på det, vil det for eksempel være med det her. Vi har et isotop, CS 55 hernede, så den har 55 protoner, og det her det er hvor mange atomkerner den har, eller atomstykker, og den er så beta minus radioaktiv, eller den henfalder med et beta minus, så den bliver til det bliver til barium efter et beta minus henfald. Og det her det er sådan det kommer til at se ud. Det kommer også til at se ud sådan her for et beta for et alfa henfald. Husk at vi kommer til at tale om det senere. Her kan I så se, at rent faktisk er protonerne i atomkernen gået op med 1, og det skyldes, at elektronen nu er blevet fanget inde i atomkernen, og så er den udskilt den er i hvert fald udskilt en elektron nu, men positronerne er gået op. Og antineutrinoen er så også blevet skudt ud. Antineutrinoen har en meget lille masse, skulle jeg også lige sige. Den har næsten ingen masse, og derfor bliver den ikke puttet på med de her tegn. Heller er det bare til at holde leptontallet, som er omkring balance. Men i hvert fald, vi kommer lige hurtigt videre til gammastråling. Gamma-henfald er så tæt knyttet det også til barium med det her M ovenpå, som vi kan se her. Og bliver betegnet med det her form for V. Hvis vi nu tager det her eksempel her, så kommer barium, som nu er blevet til barium på grund af den her henfald. 56 herop. Den har så masser. Det her M står for, at den er metastabil. Det er fordi, den har stadig meget energi inde i kernen, og dermed er den ikke helt stabil. Og dermed så kommer den til at gå ud på et gamma-henfald, hvor den simpelthen sender den her ekstra energi ud i form for stråling, gammastråling, og som bliver brugt for eksempel til, at det er at finde cancer. Og så skriver vi lige sådan her, med det her under V.
Og dermed så er vedet taget energien væk, og vedet er også et gammakvant. De her pakker af energi, der bliver ligesom skudt ud. Så kan vi også lige skrive gammakvant. Som er ligesom fotoner, som også er en pakke af lys. Det her er så ikke lys, vi kan se på grund af bølgelængden, men det er i hvert fald stadig i form for samme korthjert, hvis man kan bruge engelske termer. Så har vi henfaldsloven, som vi nu prøver at komme ind i. Henfaldsloven ligger nogle formler til os, som er meget brugbare, hvis nu du skal beregne for eksempel aldersbestemmelse af mumier, for eksempel. Det kommer vi også ind til senere ind i. Henfaldsloven. Henfaldsloven har en formel, som er n t lige med 0 gange Eulers tal plus en konstant, som er noget, vi kommer også ind i. Og sådan her. Og tid. Vi har for det første startværdien for hvad vi er. Og det her det er det, funktionen går ud på. Den går ud på lige nu at finde mængden, der er nu af atomkerner i et givet mængde atomkerner. Du har en hel del af dem, og du vil gerne finde mængden af dem i det her formel. Så har vi N0, som står for, hvor mange atomkerner der var engang. Fordi du formoder, at de her atomkerner bliver ved med at henfalde. Så har vi Eulers tal, som er en konstant, og som vi kender. Og så har vi K, som står for henfaldskonstanten, som bliver betegnet med den her formel, som bruger halveringstiden for et stof, som er den naturlige logaritme, 2, og t, stor T, divideret med 2. Det her, lige her, stor T, det er, hvad man kalder halveringstiden for et stof. For eksempel C14 har halveringstiden på 5.730 år. Så efter så mange år, så er halvdelen af C14-værdierne væk. Vi kan ikke bestemme, det skal vi også huske, vi kan ikke bestemme, hvad et enkelt atom eller isotop, hvornår det kommer til at henfalde. Det kan vi aldrig vide, men vi kan godt vide, hvornår halvdelen af en givet mængde atomkerner / isotoper er henfaldet til halvdelen af sig selv. Altså. Og det ved vi med det her. Og den her vil så give os halveringskoefficienten, som så bliver ganget med tiden. Og den bliver vigtig til senere, fordi nu kommer vi ind til aldersbestemmelsen. Aldersbestemmelsen af forskellige organismer, for eksempel. Det her kan også gøres med sten. I det her eksempel kommer vi til at bruge igen carbon 14, som henfalder. Okay, ja. Som henfalder til det her. Også 14. Og i det her eksempel, så har jeg så brugt henfaldsloven til at omformuleres til den naturlige logaritme af nt, altså den mængde, vi har nu af C14, som det her eksempel, og N2, 0. Så den mængde, vi startede med, og som er lige med den minus den naturlige logaritme, 2 gange t, vil være lidt tør tid, men jeg tror, vi har det her. Og i de her tilstande, så går det ud på at finde ud af alle de her numre, fordi nu har vi jo det her, og vi har tiden, som vi ikke kender. Det her det er det, vi prøver at finde. Vi har halveringstiden. Den er den, jeg har puttet ind igennem den her formel lige her også. Så jeg har puttet de her to formler sammen, for at få måden, hvorpå vi alderbestemmer på. Og en hurtig detalje bare er ligesom Tine, oh my god, og som er per gram. Det her det er noget, videnskabsmænd har fundet ud af, at per gram carbon, dengang så har vi formodet, at det må være det samme i atmosfæren, og det samme i de organismer, vi lever rundt omkring med, og dermed i sådan en form for cyklus, som dermed giver os, hvad det her er, 0,2, som er den startværdi af, hvad vi prøver at udregne. Vi har også aktivitet,
nu kommer vi lige til at speedrun igennem det her, aktivitet, som er den, vi bruger til at ligesom Geiger-tællere og andre ting, for at finde isotopers, hvor meget der indfaldes i et isotop. Her kan vi så ligesom sige N0, N2, Det her, det er formlen for det. Desværre har vi ikke nok tid, men måske får vi mere tid til den næste opgave. I hvert fald har vi Q-værdier også, som går ud på, simpelthen går ud på, at Q-værdien er i lige med den skiftende kinetisk. Men i hvert fald, jeg vil skrive en formel op, men det vigtigste at vide om det her, er simpelthen, at når der sker et henfald i nogle forskellige stoffer, som for eksempel alfa-henfald, som jeg vil gerne komme over, så sker der ligesom et fald. Altså vi kommer til at miste ting. Også for eksempel ved beta-henfald. Der kommer til at mistes en form for, altså massen af de her to isotoper kommer til at miste. Vi kommer til at miste noget i i det her henfald, og det er bliver til energi, som er Q-værdien. Her i Q-værdien, så går det meget ud på, det her er ligesom det, der sker i en atomreaktor, så varmer den her kinetiske energi, kommer til at gå ind i vandet, fordi det er en atomreaktor, så bruger de vand rundt om, som bliver så varmet og kører turbiner. Her kan vi så dermed også konkludere, hvis du skal projektere en atomreaktor, så har du meget brug for de her termer, som er en exoterm og en, hvad kalder man? Ups. I hvert fald, I ved, hvad jeg mener, folkens. Det her, det er sådan her. I hvert fald, det vi prøver at sige her, er i bund og grund, at hvis din Q-værdi er lavere end 0, så er det en endoterm, og så har den brug for mere energi til at rent faktisk kunne skabe den her varme og energi i dit system. Og hvis den er esoterm, så betyder den er højere end 0, og dermed giver energi til dit system, som er meget godt. Lige så godt som den her præsentation, helt klart. Så tak for det her, og tak for nu.